Milliarderbabyen spiste ingenting. Rengøren gav ham morsmælk, og han blev reddet. Babyen til Oslos rigeste mand havde ikke spist på 5 dage, og ingen vidste, at han den natten ville dø i armene mine. Dette var ordene Sigrid Olsen aldrig havde forestillet sig og måtte udtale foran en dommer. Men den tidlige morgen 15. oktober, mens hun vaskede marmorgulvene i Villa Hansen i den eksklusive bydelen Holmenkollen, ændrede alt sig for altid. Sigrid var 24 år og havde så vidt jobbet i 3 måneder som hushjælp i den imponerende treetages residensen, med hager, som virkede tæt ret ud af et europæisk magasin, og fontæner, som kostede mere end alt, hun havde tjent i sit liv. Hun kom fra en lille bygd i indlandet, da fattigdommen havde lært hende at værdsætte hver krone hver mulighed. For 6 uger siden havde hun født en lille jente, en vakker baby, som knapt pustede i 4 timer, før Gud bestemte sig for at tage hende. Lægene ved Ullevål sygehus sagde, at det havde været en medfødt hjertefejl. Sigrid følte fortsat vægten af de tomme armene, stilheden, da det skulle være gråt, mælken kroppen hendes fortsatte at producere uden at have nogen at mate. Hun trængte pengene desperat, gælden fra begravelsen, huslejen for den lille lejligheden i Groedalen, pension hun sendte til sin syge mor i Lillehammer. Derfor takkede hun ja til jobben hos familien Hansen, til trods for smerten hun følte hver gang hun så de luksuriøse barnsengene på den nye arvingsrum. Bjørn Hansen var ejer af Hansen-gruppen, et ejendomsinvesteringsimperium, værdsat til over 2 milliarder kroner. Ansigtet hans dukkede ofte op på forsiden af Dagens Næringsliv og Aftenposten. En 42 år gammel mand, mørkt hår med nogle distingværte grå striber, stærk kjeve og grå øjne, som skræmte alle, som krydsede hans vej. Hans kone, Ingrid Berg Hansen, var alt Sigrid ikke var. Højslank med den luftende overlegenhed, som bare arvet penge kan give. Hun kom fra en af Bergens fremste familier og havde aldrig jobbet en dag i sit liv. Hendes verden drejede sig om vældighedsarrangementer, eksklusiv spa og middager på Michelin-restauranter. De havde fået sit første barn bare 2 uger tidligere, Emil Berg Hansen. En baby, som skulle være et glæden i den perfekte familien, men som var i færd med at blive deres største mareridt. Den natten støvsågte Sigrid gangen i andre etage, da hun hørte skrigene. Klokken var 2:00. De kom fra hovedsoverrummet. Jeg orker ikke mere, Bjørn. Jeg orker ikke. Denne gutten ødelægger livet mit. Ingrids stemme var hysterisk, på randen af kollaps. Ro dig ned, vær så snill. Lægene sagde, de ville finde en løsning. Bjørns stemme hørte sig slitten, besejret ud. Han har ikke spist på 5 dage. Hvor mange morsmælkerstatninger har vi prøvet? 1, 20. Han nægter at tage alle. Han dør, og du beder mig roe mig ned, Sigrid frøs. Hun vidste, at noget var galt med babyen. De siste dagene hade hun lagt märke till den konstante paraden av barnelæger, specialiserade ernæringsfysiologer, till och med en barnegastroenterolog, som kom fra Rikshospitalet. Familien Holm inviterede os til hytter på Sørlandet denne helgen. Skønner du, at jeg ikke kan dra? Skønner du, at jeg må aflyse alt, fordi denne gutten ikke vil spise? Ingrid snufset, men det var noget mærkeligt med gråten hendes. Det hørte ikke ud som en bekymret mor. Det hørte ud som nogen irriteret bitter. Ingrid, det er sønnen vor. Det er din søn. Jeg vil ikke blive gravid endnu. Du insisterede. Du sagde, vi trængte en arving til selskabet for at lukke aftalen med investorerne fra Dubai. Dette var din idé. Sigrid følte kvalme. Hvordan kunne en mor snakke slik om sin egen baby? Hun ville give hvad som helst, alt, for at få sin lille Elise tilbage i armene. Pludselig en svag, vældig svag gråt. Det var babyen. Der er han igen. Jeg orker ikke mere. Jeg går og ligger mig på gæsterommet. Gør nu du. Ingrid smalt døren igen, passer det Sigrid uden og engang se på hende med sin elfenbensfarvede silkeslåbrok og designersko. Sigrid ventede nogle minutter. Babyens gråt fortsatte, svagere og svagere, mere desperat. Det var en lyd, som rev sjælen hendes i stykker. Hun kendte den gråten. Det var gråten til et barn, som var sultent, som trængte at blive matet, som trængte sin mor. Men moren hendes havde gått og lagt sig. Hun tog en beslutning, som ville forandre alt. Hun gik bort til døren til hovedsoverrummet og bankede forsigtigt. Herr Hansen, undskyld, trænger du hjælp? Bjørn åbnede døren. Øjnene hans var rødhåret i uorden, skjorten krølte. Han holdt babyen ind til brystet, vuggede ham klønede. Emil var så liten så skør. Huden hans havde fået en bekymringsfuld blik fare. Sigrid, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Han spiser ikke. Ingenting hjælper. Leine sagde, at hvis han ikke tager til sig mat snart. Stemmen hans brast. Denne mægtige manden, i stand til at flytte millioner med sin natur, brød sammen i afmagt over ikke at kunne redde sønnen sin. Kan jeg prøve nu her? Sigrid strakte ud armene instinktivt. Bjørn så overrasket på hende, men desperationen tog overhånd. Han gav hende babyen. Så snart Sigrid tog Emil i armene, følte hun noget, hun ikke havde følt, siden hun mistede Elise. En forbindelse. Babyen sluttede og grådte et øjeblik og åbnede sine mørke øjne, og så på hende, som om han genkendte hende, som om han vidste, at hun forstod hans smerte, hans sult, hans behov. Herr Hansen, jeg for 6 uger siden havde jeg en baby.
Hun døde nogle timer efter fødslen. Sigrid kendte tårerne rende ned over kindene. Kroppen min producerer fortsat mælk. Hvis du tillader det, hvis lægene ikke finder en anden løsning, kunne jeg prøve at amme ham. Bare for den natten, bare for at han skal få noget i magen. Bjørn var i chok, så på Sigrid. Så på babyen, så igen på Sigrid. Tusen tanker måtte krydse hovedet hans, protokollen, klasseskillene, hvad hans kone ville sige, hvad Oslos societet ville tænke. Men så han på sønnen sin, denne babyen, som havde nægtet al mat i 5 dage, som blev svagere time for time, som de bedste barnelægene i Norge ikke kunne redde. Vær så snill, viskede Bjørn. Red sønnen min, Sigrid nikkede. Med babyen i armene gik hun mod sofaen i rummet, satte sig og med skældende hænder ordnede hun på blusen til sin blå uniform. Hun førte lille Emil til brystet. Det som skete der retter var et mirakel. Babyen tog tak umiddelbart. Med en styrke ingen ville have forestillet sig i hans svækkede lille krop, begyndte han at suge og spise og leve. Bjørn sank ned i en stol og dækkede ansigtet med hændene. Han gråd af lettelse, af taknemmelighed, af følelser han ikke vidste, hvordan han skulle bearbejde. Sigrid så på babyen, mens hun ammede ham, og følte, hvordan det forfærdelige tomrummet i brystet hans begyndte at fylde sig igen. Det var ikke Elise, hun kunne aldrig erstatte datteren sin. Men i det øjeblikket, mens hun holdt det barnet, som trængte hende like myge, som hun trængte at give liv, følte hun, at kanskje, bare kanskje, de begge kunne redde hverandre. Emil spiste i 20 minutter. Da han endelig slap taget, havde han mælkfugtige læber og et udtryk af absolut fred i det lille ansigtet. Han sovnede i Sigrids armer, pustende dybt, rolig. For første gang på 5 dage var milliardærbabyen fornøjet. Men ingen af dem, hverken Bjørn eller Sigrid, forestilte sig, at denne handling af desperat kærlighed ville udløse en storm, som ville ødelægge hemmeligheder, afsløre løgner og sætte 2 verdener mod hverandre, som aldrig burde have mødtes. Fordi Ingrid, Berg Hansen, kom ikke til at lade en enkel hushjælp blive redningen for sønnen hendes. Og det var noget mere, noget Bjørn endnu ikke vidste, noget Ingrid havde holdt jalousisk skjult gennem alle de måneder af svangerskabet. Lille Emil bar på en hemmelighed i blodet sit, en hemmelighed, som forklarede, hvorfor han havde nægtet al mat bortset fra Sigrids. Men det skulle fortsat opdages. Morgenlyset strømmede ind gennem vinduerne i Villa Hansen, da Ingrid vågnede på gæsterommet. Klokken var 7:00, og for første gang på næsten en uge havde hun sovet 6 timer i stræk uden afbrud, uden Emils konstante gråd, uden anråb fra lejre, uden det kvælende presset af at føle sig observeret, dømt, stemplet som en inkompetent mor. Hun så sig i spejlet og til 3 år, men så yngre ud takket være de månedlige ansigtsbehandlingene ved klinikken på Bogstadvejen. Hendes perfekt glattede blonde hår, hendes rynkefrie hud takket være strategisk Botox. Hun havde fået tilbage sin figur fra før graviditeten på rekordtid, trænede 3 timer dagligt med sin personlige træner. Graviditeten havde været et mareridt, ikke på grund af kvalme eller cravings, men fordi det betyder at miste kontrollen over kroppen, sit image, sit sociale liv. Bjørn havde insisteret så mye på at få en arving. Investorerne fra Dubai ønsker at se familiær stabilitet, sagde han. Vi må vise kontinuitet i virksomheden. For Ingrid var Emil mere et forretningskrav end et ønsket barn. Hun tog på sig sin importede cashmere-kåbe fra Italia og gik barfot mod hovedsoverdommet. Hun forventede at finde Bjørn udmattet, babyen gråd som altid, det samme kaose som altid, men det hun så, paralyser til hende. Bjørn sov på lænestolen ved vinduet med et tæppe over beina, og i gyngestolen af Eik, som kostede 3,0 kroner, holdt Sigrid, hushjælpen, Emil, ind til brystet. Babyen så dybt med rosenrøde kind, pustende rolig. På sidebordet lå en pulsmåler, som en leje måtte have glemt, og viste helt normale vitale tegn. Hvad i helvede sker her? Ingrids stemme skar som en pisk gennem stilheden i rummet. Bjørn vågnede bråt. Sigrid åbnede øjnene forskrækket og pressede instinktivt babyen mod sig i en beskyttende gest. Ingrid, jeg kan forklare. Bjørn rejste sig raskt. Forklar hvad? Hvorfor denne kvinde er på rummet vort? Hvorfor hun har min søn? Ingrid gik frem med knyttede næver, ansigtet hendes vanligvis så kontrolleret, når forvrider raseri. Babyen var døende. Emil havde ikke spist noget på 5 dage. Ingen morsmælkerstatning fungerte. Sigrid, hun tilbød hjælp. Hjælp? Hvad slags hjælp? Ingrid så på Sigrid med absolut foragt. Hun lagde mærke til uniformens bluse, som var lidt åben, mælkeflækkene på stoffet, og forstå. Nej. Du siger mig, at du tillod denne hushjælp må amme sønnen hvor. Du har blivet helt gal. Jeg reddede livet hans. Forstår du ikke? Lejene vidste ikke, hvad de skulle gøre. Dr. Christiansen sagde, at hvis han ikke spiste snart, måtte vi lægge ham ind med intravenøs ernæring. Han kunne have fået varige skader. Der skulle du have taget ham til sygehuset, men ikke dette. Har du nogen anelse om, hvad folk vil sige, hvis de finder ud? Familien Berg, investorerne, vennene vore. Det bliver en skandale.
Sigrid rejste sig sagte med Emil fortsat sovende i armene. Stemmen hendes var fastere, end hun følte sig. Fru Hansen, jeg vil bare hjælpe. Babyen var sulten. Jeg mistede datteren min nylig, og kroppen min producerer fortsat mælk. Jeg mente ikke at fornærme dig eller forårsage problemer. Jeg vil bare, barnet skulle leve. Ingrid så hende op og ned med den foragten, som bare en, som er opvokset i rigdom, kan perfektionere. Datteren din, hvor belejlig. Og hvem garanterer mig, at du ikke har en eller anden sygdom, narkotika i systemet dit, alkohol? Vi ved ingenting om dig, om livet dit, om dine folk. Ingrid, nok. Bjørn stilte sig mellem de to kvinderne. Sigrid bestod alle medicinske tester, da vi ansatte hende. Hun er helt frisk, og takket være hende er sønnen vor i live og velnært for første gang på næsten en uge. Som om han ville bekræfte farens ord, strakte Emil sig i Sigrids arme og udstødte en liten fornøjet lyd, uden at vågne. Han så helt anderledes ud end den blege og svækkede babyen kvelden før. Han havde far i kindene, pustet dybt, og havde til og med gått op lidt i vægt i løbet af de få timene. Ingrid klemte kæven. Hun havde dog indrømt det, men Bjørn havde ret. Babyen så bedre ud, mye bedre. Okay, sagde hun til slut med at kan stemme. Men dette slutter nå. Jeg ringer doktor Strøm, kongefamiliens barnelæge. Hvis nogen kan finde en formel, som fungerer, er det han. Vi trænger ikke hushjælpens alternative tjenester. Mamma. En barnestemme hørtes fra døren. Det var Astrid, Bjørns 7 år gamle datter fra hans første ægteskab. En tynd jente med mørkt hår og nysgerrige øjne, identiske med farens. Hvorfor råber der? Jeg vækkede baby Emil. Gå tilbage til rummet dit. Astrid, beordret Ingrid, Hart. Hun havde aldrig knyttet sag til Bjørns datter, den jenta, som stadig mindede hende om, at hun ikke var den første kone, den første familien. Men jeg vil se lillebroren min. Papa sagde, han var syg. Bjørn gik bort til datteren sin og klemte hende. Han er bedre, prinsesse, mye bedre. Frøken Sigrid hjalp ham. Astrid så på Sigrid med de dybe øjne, som syntes at se mere end en 7 år gammel jente burde se. Kurerte du lillebroren min? Sigrid nikkede med et trist smil. Jeg bare matede ham, lille ven. Som mødre gør, sagde Astrid uskyldig. Så hun på Ingrid. Hvorfor matede ikke du ham? Stilheden, som fulgte, var øredøvende. Ingrid stivnede, ansigtet hendes rødmede af skam og sind. Bjørn kramtede ukomfortabelt. Sigrid sænkede blikket. Fordi det er forskellige måder at mate en baby på, Astrid, sagde Bjørn til slut. Nogle gange bruger vi flasker med speciel morsmælkerstatning. Ingrid havde medicinske komplikationer, som hindrede hende i at amme. Det var en løgn. Alle i rummet vidste det. Ingrid havde fra første stund afvist tanken på at amme. Det ødelægger brystene, havde hun sagt, og det er desuden primitivt. Til det findes det moderne morsmælkerstatning. Men moderne morsmælkerstatning havde ikke fungeret med Emil. I det øjeblikket vågnede babyen, åbnede øjnene og så sig uorienteret rundt. Da blikket hans faldt på Sigrid, skete noget ekstraordinært. Han smilte et lille, knapt mærkbart smil, men ægte, og strakte ud den lille hånd mod ansigtet hendes. Han er sulten igen, hviskede Sigrid. Hun kendte tegne den lille mundbevægelsen, den lille lyden, måden han søgte med hovedet. Giv ham flasken, som er i varmeren, beordrede Ingrid bråt. Hvis han spiste i går kvæld, vil han spise noget fra en vanlig flaske. Bjørn forberedte flasken med den dyreste morsmælkerstatning på markedet, importet fra Schweiz. Han tilbød den til Emil. Babyen afviste den umiddelbart snude hoved og begyndte at gråde af frustration. De prøvede med et andet mærke, en anden temperatur, en anden position. Ingenting fungerede. Emil gråd højere og højere, buede sin lille krop, blev rød af anstrengelse. Det var den samme desperate gråden fra de sidste 5 dage. Vær så snilt, sagde Bjørn og så på Sigrid med bøn i øjnene. En gang til bare til Dr. Strøm kommer. Ingrid skulle protestere, men Astrid kom hen i forkøbet. Lad hende, mamma Ingrid. Babyen er sulten, han bliver syg igen. Det var nu i Jentas stemme en modenhed, som ikke passede hendes alder. Ingrid så på hende med irritation, men sagde ingenting. Sigrid satte sig igen i gyngestolen. Med mygge naturlige bevægelser førte hun babyen til brystet. Emil roede sig umiddelbart og begyndte at spise. De små knytnævne han slappede af, pusten hans blev dyb og regelmæssig. Bjørn pustede lettet ud. Astrid smilte. Ingrid forlot rummet med et smæld i døren. Det ingen af dem vidste, var at i det nøjagtige øjeblikket havde fru Else Jensen, husholdersken på 60 år, som havde jobbet for familien i 20 år, hørt alt fra gangen, og Else havde en niece, som jobbede for Se og Hør. Inden næste eftermiddag ville Halle Oslo snakke om skandalen i Villa Hansen, men det var noget mere, noget mye mørkere. Mens Emil spiste i fred i Sigrids armer på en privat klinik på den andre side af byen, gennemgik doktor Christian Dahl blodprøver resultaterne, han havde taget af babyen dager tidligere. Hændene han skal, mens han læste dataene på dataskærmen. Emils blodtype stemte ikke overens med forældrenes, noget som var genetisk umuligt, medmindre en af dem ikke var den biologiske faren. Og doktor
Dahl havde netop fundet ud, hvem Emils virkelige far var. Han tog telefonen med skældende hænder og ringte et nummer, han havde lagret for måneder siden. Et nummer, han aldrig troede, han ville måtte bruge. God ettermiddag, sagde han, da nogen svarede i den andre ende. Jeg må snakke med hr. Erik Lie. Sig, at jeg har information om sønnen hans. I Villa Hansen, mens oktobersolen strømmede ind gennem vinduerne og lyste op Emils fredelige ansigt, forestilte ingen sig, at sandheden var i færd med at eksplodere, og at når den gjorde det, ville den ødelægge alt på sin vej. Erik Lie modtog samtalen fra Dr. Dahl, mens han spiste lunch på Ingebret Café, en af Oslos ældste spisesteder. Han var hovedaktionær i Nordlis Investeringer, hovedkonkurrenten til Hansen-gruppen, en 45 år gammel man, brunt hår, atletisk bygning och ett smil som hade erobrat dusinvis av giftekvinnor i Oslos societet, inkluder Ingrid Berg Hansen. Er du helt sikker? Spurgte Erik lavt, og bevægede sig bort fra bordet sit mod restaurantens private toiletter. Analysene lyver ikke her lige. Babyens AB-negativ blodtype kan bare komme fra dine gener. Bjørn Hansen er O-positiv. Det er biologisk umuligt, at han er faren. Erik lente sig mot marmorväggen och bearbejdet informationen. For 10 måneder siden hade han haft en stormfull affär med Ingrid. De hade möttes på en väldighetsgalla på Grand Hotel. Hun förlej av sitt perfekte og forutsigbare ægteskab. Han var fascineret af tanken på at erobre konen til sin største forretningsrival. Det som startede som et farligt spil. Blev til ukendtlige møter i en diskret lejlighed på Frogner. Ingrid havde fortalt ham, at hun tog prævention. Hun havde åbenbart løjet eller været uagtsom. Hvor mange mennesker ved dette? Spurgte Erik. Foreløbig bare mig, men jeg må levere den komplette rapporten til sygehuset. Det er protokol, når det er blodgruppe-inkompatibiliteter. Nogle andre vil se det til slut. Hvor mye vil du have? Det var stillhed i den andre ende af linjen. Det retter nævnte doktor Dahl en sum, 500 kroner for hans tavshed og for at ændre medicinske journaler. Aftalt, sagde Erik. Jeg overfører pengene i ettermiddag, men hør godt efter Dahl. Hvis et eneste ord om det lægger ud, vil du ikke bare miste din medicinske licens. Jeg har kontakter, som kan gøre livet dit vældig vanskeligt. Forstået? Forstået, herlig. Erik lagde på og så sig i spejlet. Han havde en søn, en arving. Babyen, som bare Hansen, navnet var hans. Ironien var dejlig og skræmmende på samme tid. I mellemtiden i villaen på Holmenkollen havde Sigrid blevet midlertidigt flyttet til tjenestepigers rum i samme etage som Emils barnerum. Bjørn havde insistet. Hvis babyen bare accepterede hendes mælk, måtte han have hende i nærheden 24 timer i døgnet. Ingrid havde eksploderet over forslaget. Du mener, at denne kvinde skal bo i vor etage, i familierummene. Det er midlertidigt, Ingrid, bare til vi finder en løsning. Løsningen er at finde en morsmælkerstatning, som fungerer. Doktor, Strøm kommer i morgen. Han løser dette. Men inderst inde vidste Ingrid, at ingen formelt ville fungere. Det var noget med Emil, noget hun ikke forstod, som knyttede ham til Sigrid på en uforklarlig måde. Den kvelden, mens Sigrid matede Emil for 5. gang den dagen, kom Bjørn ind i rummet med 2 kopper te. Jeg tænkte, du kanskje trængte dette, sagde han og tilbød hende en. Lindeblomste, min bedstemor satte hjælp med mælkeproduktionen. Sigrid accepterede koppen med et genert smil. Tak, herr Hansen. Det er vældig snilt. Kan mig Bjørn være så snill? Efter alt du har gjort for sønnen min, synes jeg, vi kan droppe formaliteterne. Han satte sig i lænestolen foran hende. For første gang så Sigrid ham uden direktørdressen, uden masken, som mægtig forretningsmand. Han havde på sig jeans og en enkelt skjorte. Han så sliten ud, sårbar, menneskelig. Hvad hed datteren din? Spurgte Bjørn forsigtig. Sigrid kendte den velkendte klumpen i halsen. Elise. Elise Olsen blev født år 22. August kl. 3:00. Hun vejede 2.900 gram. Hun havde svart hår som mit og øjnene. Jeg fik aldrig vide, hvilken fare øjnene hens ville få. De lukkede sig, før jeg rakk at se dem ordentligt. Jeg er så lei mig, Sigrid. Jeg kan ikke forestille mig den smerten. Det er som om en del af mig døde med hende. Liggende sagde, at hjertet hens ikke var rigtig dannet, at det ikke var noget at gøre. Men jeg følte hende bevæge sig ind i mig i måneder. Jeg hørte hjerteslagene hendes. Jeg drømte om fremtiden hendes. Og så, i løbet af timer, forsvandt alt. Bjørn lente sig fremover og støttede albuene på knæerne. Faren, er det ingen far? Vel, ja, det er en. Men han drog, da jeg fortalte ham, at jeg var gravid. Han var kelner på restauranten, da jeg jobbede før. Han sagde, han ikke var klar til at blive far, at han var for ung. Han var 26 år. Sigrid lå uden humor. Jeg var 24 og livred, men jeg flygtede ikke. Du er vældig modig. Jeg er ikke modig. Jeg gør bare det, jeg må gøre for at overleve, som at komme til Oslo, jobbe i andres hus, vaske bad for folk, som ikke engang ser mig i øjnene. Jeg ser dig i øjnene, sagde Bjørn, og det var sandt. Hans grå øjne betragtede hende med en intensitet, som gjorde hende ukomfortabel og trøstet på samme tid. Emil spiste færdig og rappede forsigtigt,
Sigrid lå og vuggede ham i armene. Babyen så på hende med absolut tilbedelse. De små fingrene klamrede sig til den blå blusen hendes. Det er rart, mumlede Sigrid. Når jeg matter ham, føler jeg, at Elise er her på en eller anden måde. Som om hun gennem Emil fortsat lever lidt. Bjørn svælgede. Det var noget dybt rørende i scenen. Denne unge kvinde, som havde mistet alt, gav liv til sønnen hans med en generøsitet, hun ikke havde nogen forpligtelse til at tilbyde. Jeg betaler dig mere, sagde han pludselig. Det tredobbelte af din nåværende løn. Og du får privat helseforsikring, betalt ferie, alt du trænger. Du trænger ikke at gøre det her, Bjørn. Jeg gør det, fordi jeg vil hjælpe. Jeg ved, og netop derfor vil jeg gøre det. Du er. Han søgte efter de rette ordene. Du er akkurat den typen person, Emil trænger i livet sit. I det øjeblikket åbnede døren bråt. Det var Ingrid, klædt i et Lululemon sportssæt, som kostede mere end Sigrids månedsløn. Hun havde akkurat kommet tilbage fra sin private Pilates-time. For en rørende scene, sagde hun sarkastisk, husets herre, som drikker til med hushjælpen. Hvad bliver det næste, Bjørn? Spise middag sammen? Kanskje gå på teater? Ingrid, ikke begynd. Nej, Bjørn, ikke du begynd. Det er ydmygende nok, at denne kvinde ammer sønnen hvor. Nå må du også gøre hende til din fortrolige. Sigrid rejste sig med Emil sovende over skulderen. Undskyld mig, fru. Det var ikke min intention at skabe problemer. Jeg skal lægge babyen i sengen hans. Men Ingrid blokker det vejen hendes. Ved du hvad? Jeg leger dette. Leger at se dig i huset mit. I lejligheden min med sønnen min. I morgen kommer Dr. Strøm, og når han finder løsningen, går du tilbage til at vaske guld, for det er det, du er god til. Ingrid, nok. Bjørn rejste sig rasende. Sigrid er grunden til, at sønnen vor lever. Vis lidt taknemmelighed. Taknemmelighed? For hvad? For at gøre noget, jeg burde have gjort. Tak for, at du stadig minder mig på, at jeg fejlede som mor. Ingen siger det. De trænger ikke at sige det. Jeg ser det i alles øjne. I dine, i datteren din Astrid, i de ansattes. Alle tænker, at jeg er en forfærdelig mor, fordi sønnen min ikke vil have mælken min. For første gang så Sigrid noget, som lignede sårbarhed i Ingrids øjne. Det var ikke bare arrogance eller grusomhed. Det var smerte der, skam, den typen sorg, som kommer fra at føle sig utilstrækkelig i det eneste, en kvinde antages at gøre naturligt. Fru Hansen, så Sigrid forsigtig. Ingen tænker det. Nogle gange er babyer vanskelige. Min kusine havde samme problem med sønnen sin. Det betyder ikke, at du er en dårlig mor. Jeg trænger ikke din medfølelse, spyttede Ingrid. Og jeg trænger definitivt ikke dine mødre. Du mistede babyen din. Jeg har fortsat min. Vi er ikke like. Årene faldt som kniver. Sigrid blæknede, følte hver stavelse som et fysisk slag. Bjørn stod paralyseret over den absolute grusomheden i udsagnet. Gå herfra, Ingrid, sagde Bjørn med en farlig lav stemme. Nå, det er mit hus. Det er vort hus. Og jeg vil ikke tolerere, at du snakker slik til nogen, som bare har vist venlighed. Gå før jeg siger noget, jeg angrer på. Ingrid så på dem begge med rent hat. Det retter ændret udtrykket hen sig til noget mere kalkulerende, mere farligt. Okay, jeg går. Men vidt dette, i morgen når Dr. Strøm kommer jeg til at kræve en fuldstændig efterforskning. Jeg vil have blodprøver, toksikologiske tester, kriminalregister. Hvis denne kvinde skal være i nærheden af sønnen min, skal jeg sørge for, at det ikke er noget mærkeligt i fortiden hendes. Det er ikke noget mærkeligt, sagde Sigrid med værdighed. Du kan undersøge, hvad du vil. Og det skal jeg. Og når jeg finder noget, for det er altid noget med folk som dig, skal jeg kaste dig ud af dette huset og sørge for, at du aldrig igen får job i nogen anstændig bolig i Oslo. Hun gik ud og smalt døren så hardt, da Emil vågnede og begyndte at gråde. Men Sigrid rodede ham ned ved at vugge ham forsigtigt, stod Bjørn og så på den lukkede døren. Ægteskabet deres havde været en facet i årevis, men nu blev sprækkende til afgrunder. Det de ikke vidste var, at Else, husholdersken, havde hørt hele samtalen. Og den samme kvelden ville Nisne Hens publicere en artikel på Se og Hørs netportal, Skandale i Societeten. Magnaten Bjørn Hansens kone nægter at amme sønnen sin. Hushjælp bliver fostermor til milliardærarvingen. Næste morgen ville Bjørns telefon ikke slutte at ringe, og Erik Lie ville læse nyheden, mens han spiste frokost, smilende af tilfredshed. Planen hans tog form. Snart, vældig snart, ville han kræve det, som var hans. Skandalen eksploderede som en bombe på norske sociale medier. Klokken 8:00 var hashtaggen milliardærbabyen allerede trending på Twitter. Møder for debatter det hæftigt. Nogen forsvarede Sigrid som en moderne heltinde. Andre kaldte hende en snylt og en lykkejern til, og med anklagede hende for at have planlagt alt. Bjørn opdagede artiklen, da hans personlige assistent, Einar, ringte ham klokken 7:03. Herr Hansen, vi har et problem. Et vældig stort problem. På mobilskærmen læste Bjørn overskriften. Hushjælp ammer milliardæren Bjørn Hansens søn efter kone nægtet. Artiklen var ledsaget af et uskarpt fotografi, tydeligt taget med teleobjektiv fra et sted i Hagen, hvor man kunne se Sigrid i gyngestolen ved vinduet med Emil i armene. Selve armingen var ikke eksplicit synlig, men positionen og konteksten var umisgendelig. Hvordan i helvede fik de dette? Brølte Bjørn.
Sociale medier er gale her. Internationale medier plukker allerede op historien. BBC News, New York Times, Reuters spørger alle efter udtalelser. Bjørn stormede ned marmortrappen 2-3 gange. Han fandt Ingrid på gourmetjøkkenet, drak sin grønne juice, mens hun surfede på iPad'en. Ansigtet hendes var blægt af raseri. Har du set det? Spyttede hun uden at hilse på ham. Jeg fandt det akkurat ud. Ingrid, vi må håndtere det forsigtigt. En fejludtalelse. En fejludtalelse. Bjørn virer til latter for hele Norge. Veninderne mine har allerede sendt mig 20 meldinger. Præsidenten for Veldedighedsklubben ringte mig akkurat for at tilbyde sin støtte, som er hans elegante motto at sige, at hun vil have sladder på. Døren til køkkenet åbnede sig. Sigrid kom ind med Emil, som netop havde vågnet. Da hun så udtrykkende i ansigtene til Bjørn og Ingrid, stoppede hun bråt. Sker det noget? Ingrid lå hysterisk. Om det sker noget? Du er berømt, Sigrid. Hele Norge snakker om dig. Den lille hushjælpen, som reddede den stakkars Rikke babyen fra den forfængelige og grusomme moren. Hvad? Sigrid blæknede. Bjørn viste hende telefonen sin. Sigrid læste artiklen og følte beina skælve. Tårerne begyndte at rende ned over kindene. Jeg vil aldrig snakke med pressen. Du må tro mig, hr. Hansen. Jeg aldrig. Jeg ved, sagde Bjørn bestemt. Jeg ved det ikke var der. Nogen i det huset snakkede. Som om hun var fremkaldt af svart magi, kom Else ind i det øjeblikket med et bræt med toast. Udtrykket hendes var forsigtigt skyldig. Bjørn så hende ret i øjnene. Else, ved du nu om dette? Den 60 år gamle kvinde sænkede blikket. Jeg snakkede ikke direkte med pressen, hr. Hansen. Men det er muligt at nævne noget for nisende mine. Hun jobber for Se og Hør, fuldførte Bjørn. Du har jobbet her i 20 år, Else. 20 år, da denne familien stolte på dig, og slik betaler du os tilbage. Det var ikke med onde hensigter. Jeg troede folk burde vide sandheden om, hvordan frøken Sigrid redde babyen. Hun fortjener anerkendelse. Anerkendelse? Råbte Ingrid. Du kan hente anerkendelse ved at gøre os til et cirkusshow. Har du nogen anelse om skaden, du har forårsaget? Else begyndte at gråte. Jeg er lei mig. Jeg er så lei mig. Jeg troede ikke. Du er sparket, sagde Ingrid kaldt. Pak sagtene dine og forlad dette huset før middag. Ingrid, vent, afbrød, Bjørn. Else har familie, som er afhængig af. Jeg bryr mig ikke. Enten går hun, eller så går jeg. Du bestemmer. Bjørn klemte kæven så på Else med beklagelse. Jeg er lei mig, men du må gå. Vi betaler dig 3 måneders løn og et anbefalingsbrev, men efter dette kan du ikke blive. Else nikkede snufsende og forlod køkkenet. I det øjeblikket ringte dørklokken i villaen. Det var Dr. Sverre Strøm, den norske kongefamiliens barneleje, en 60 år gammel mand med helt hvidt hår og et upåklageligt rygte. Bjørn lod ham komme ind i hovedstuen, da Sigrid ventede med Emil. Dr. Strøm, tak for at du kom på så kort varsel. Selvfølgelig, Bjørn. Jeg hørte om situationen ganske uvanlig. Han så på Sigrid med professionel nysgerrighed, ikke dømmende. Du må være dame, som har matet den lille. Ja, doktor. Mit navn er Sigrid Olsen. Doktoren undersøgte Emil forsigtigt, tjekkede vitale tegn, vægt, hudfarve, reflekser. Efter 20 minutter tog han også stetoskopet og smilte. Denne babyen er i udmærket helse. Han har gået op 200 gram de sidste 3 dage, noget som er bemærkelsesværdigt, taget i betragtning, at han tidligere tabte vægt. Hans vitale tegn er perfekte. Så hvorfor afviser han al morsmælkerstatning, spurgte Ingrid. Det er dokumenterte tilfælde af babyer, som udvikler svært specifikke præferencer. Nogle afviser visse smager, teksturer eller til og med temperatur. I sjældne tilfælde spiller den emotionelle forbindelsen med den, som mater dem, også en vigtig rolle. Han så på Sigrid. Det er tydeligt, at denne babyen føler sig tryg hos dig. Men det må findes en morsmælkerstatning, som fungerer, insisterede Ingrid. Vi kan prøve det. Jeg har tilgang til specialiserede morsmælkerstatninger, som ikke er kommercielt tilgængelige. Imidlertid må jeg være ærlig med det. Han vendte sig mod Bjørn og Ingrid. Hvis babyen trives med morsmælk, er det objektivt set det bedste ernæringsmæssige alternativet. Ingen morsmælkerstatning, uansett hvor avanceret den er, kan fuldt ud genskabe antistofferne og næringsstofferne i morsmælk. Men dette kan ikke fortsætte i det uendelige, protesterede Ingrid. Det er upassende at redde et barns liv. Dr. Strøm så alvorligt på hende. Fru Hansen, jeg har set mange ting i min 40 år med medicinsk praksis, og jeg kan forsikre dig om, at en generøs kvinde, som deler sin mælk med en baby, som trænger den, er langt fra det mest uvanlige. Det er faktisk en af de vakreste og mest menneskelige tingene, jeg har været vidne til. Ingrid knep munden sammen, men sagde ingenting. Min professionelle anbefaling er denne. Fortsæt med det nåværende arrangementet i mindst 2 måneder til. Der vil Emil kunne begynde at spise fast føde, og overgangen bliver lettere. I mellemtiden vil vi gradvist prøve at introducere en flaske om dagen, vældig sagte for at vende ham til det. Bjørn nikkede.
Tak, doktor. Efter at doktor Strøm havde dræt, vendte Ingrid sig mod Bjørn med flammende øjne. 2 måneder. Han ville, at det skal fortsætte i 2 måneder til. Det er det bedste for Emil. Og hvad med det bedste for mig? For os? For vort rygte? Vort rygte vil komme sig. Sønnen vor har ingen erstatning. Ingrid tog sin hermesvæske fra bordet. Jeg drar til Bern. Jeg skal bo hos forældrene mine i nogle dage. Jeg kan ikke være her, mens hele Oslo snakker om mig som moren, som forlod babyen sin. Ingen siger det. Alle tænker det. Og du, hun pegte på Sigrid, som havde været tavs under hele samtalen. Du bliver her i huset mit og med dig søn min og tager min plads. Fru Hansen, jeg aldrig, begyndte Sigrid, ikke snak til mig. Jeg vil ikke høre stemmen din. Ingrid gik ud og smalte døren, så har der malerierne på væggene ristet. Bjørn sank ned i sofaen og dækkede ansigtet med hændene. Emil, uvidende om dramaet, så fredelig i Sigrids armer. Jeg er lei mig, viskede Bjørn. Jeg er lei mig for, at du går gennem dette. Ingenting af dette er din fejl. Kanskje jeg burde finde en anden job. Der kan finde professionel fostermor, nogen som... Nej, Bjørn så op. Ikke Emil trænger dig, og jeg trænger dig også her. Det var noget i måden, han sagde det på, noget som fik Sigrids hjerte til at slå raskere. Det var ikke passende. Han var hans arbejdsgiver, en gift mand, milliardær. Hun var bare en hushjælp fra en bortgemt bygd i indlandet. Men i det øjeblikket, mens de så hverandre i øjnene med en sovende baby mellem sig, følte begge at noget havde ændret sig uigenkaldeligt. Det ingen af dem vidste var, at Erik Lie i det øjeblikket var på sit kontor på Aker Brygge og læste den samme artiklen med et fornøjet smil. Han ringte sin personlige advokat, Jonas. Jonas, jeg trænger, at du forbereder nogle dokumenter. Jeg skal bede om en farskapstest. Det er på tide, at Bjørn Hansen får vite sandheden om sin perfekte arving. Og i kælderen i Villa Hansen pakkede Else sine ejendeler med tårer i øjnene. Før hun drog, skrev hun en lap, som hun stak under døren til Sigrids rum. Jeg er lei mig for alt, men det er nu, du må vide. Fru Ingrid har hemmeligheder, som forklarer, hvorfor hun hader så mye, at du er her. Spørg hende om Erik Lie. Spørg hende, hvad hun gjorde på Continental Hotel hver onsdag eftermiddag for et år siden. Sigrid ville finde den lappen 3 timer senere, og når hun gjorde det, ville hun begynde at forstå, at Emil ikke bare var en baby afvist af sin mor. Han var den levende hemmeligheden til et svigt, som var i færd med at ødelægge 2 familier. Sigrid fandt lappen fra Else, da hun kom tilbage til rummet sit etter og havde lagt Emil for ettermiddagsluren. Det sammenbrettede papiret lå på gulvet ved døren. Hændene hendes skal, mens hun læste de hastigt skrevne ordene. Erik Lie, Continental Hotel, onsdag eftermiddag. Hvem var Erik Lie? Navnet hørtes vagt kendt ud, som noget hun havde hørt i korridorsamtaler blandt de ansatte. Hun tog frem mobiltelefonen og søgte på Google. Det første, som dukkede op, var et fotografi af en kæk mand på forsiden af Økonomisk Aktuel, Erik Lie, investeringshajen, som truer Hansen-gruppen. Artiklen var 6 måneder gammel og handlede om den harde konkurrencen mellem Nordlys Investeringer og Hansen-gruppen om en milliardkontrakt i Stavanger. Sigrid fortsatte at søge. Hun fandt sociale fotografier. Erik på väldighetsgallaer, Erik på hotellåbninger, og så hun et billede som frøs blodet i årene hennes. Erik Lie og Ingrid Berg sammen på en Røde Kors middag for 11 måneder siden. Han havde hånden på korsryggen hendes. Hun smilte på en måde, Sigrid aldrig havde set hende smile til Bjørn. Herregud, viskede hun. Et bank på døren skræmte hende. Det var Astrid, Bjørns datter. Sigrid, kan jeg komme ind? Jeg vil se lillebroren min. Selvfølgelig, lille ven, men han sover. Astrid kom in og satte sig på sengekanten. Og så mot vuggen der Emil vilte. Hun var en moden jente for sine 7 år, med de ögonen som syntes och forstå for mye. Min mamma drog, sa Astrid pludselig. Min mamma altså, døde da jeg var 3 år gammel. Kræft. Sigrid satte sig ved siden af hende. Jeg er så lei mig, kære. Pappa var vældig lei sig længe. Så mødte han Ingrid for 2 år siden. Hun er pæn, men hun er ikke kærlig, som mamma var. Hun klemmer mig aldrig, ligger aldrig med mig. Nogle gange udtrykker voksne kærlighed på forskellige måder. Tror du, Ingrid elsker Emil? Spurgte Astrid med den brutale barnslige ærligheden. Sigrid vidste ikke, hvad hun skulle svare. Før hun rak og gøre det, fortsatte Astrid. Jeg hørte Ingrid snakke i telefonen for nogle måneder siden. Hun gråt. Hun sagde, at hun havde gjort en frygtelig fejl, at hun ikke vidste, hvad hun skulle gøre, at han ikke kunne finde det ud. Hvem kunne ikke finde det ud? Jeg ved ikke, men jeg tror, hun snakkede om pappa. Astrid så på hende med vældig alvorlige øjne. Tror du, Ingrid har hemmeligheder? Før Sigrid rak og svare, åbnede døren bråt. Det var Bjørn med ansigtet forvred. Sigrid, jeg må snakke med dig. Astrid, gå til rummet dit, vær så snil. Men pappa, når prinsesse, Astrid, suppede ud. Bjørn lukkede døren og lente sig mod den, som om han trængte den fysiske støtten for ikke at kollapse. Jeg har akurat måttet en retslig melding. Erik Lie beder om en farskapstest for Emil. Sigrids verden stoppede.
Hvad siger han? At han har bevis for, at han er den biologiske faren, at han havde et forhold til Ingrid, at Emil er hans søn, ikke min. Bjørn sank ned langs døren, til han sat på gulvet med hovedet i hende. Forstår du, hvad det betyder, hvis det er sandt, hvis Emil ikke er min? Stemmen hans brast. Emil, den vakre babyen, som sover der, er kanskje ikke min, selvom han ikke skulle være det biologisk. Du er hans far. Du var der. Du bekymrer dig for ham, da han var syg. Du er den, som elsker ham. Bjørn så op. Hans grå øjne var fyldt med tårer. Hvordan kan du, som har lidt så myge, som mistede din egen datter, være så klok og generøs? Fordi smerten lærte mig, hvad som virkelig betyder noget, og det er ikke blod, det er kærlighed. De så på veranda længe. Bjørn klemte Sigrids hænder. Jeg ringte Ingrid. Jeg kræver, at hun kom tilbage til Oslo umiddelbart, for at give mig en forklaring. Hun lagde på. Og hvad skal du gøre? Jeg skal tage farskabstesten. Jeg må vide sandheden, selvom den ødelægger mig. Han rejste sig og hjalp Sigrid også. Men det er noget mere, jeg trænger, at du ved. Uanset hvad jeg opdager, uanset hvem som er Emils biologiske far, kommer jeg ikke til at lade Erik lige tage ham. Den babyen blev hos mig. I det øjeblikket vågnede Emil og gråt. Sigrid gik bort til vuggen og tog ham i armene. Babyen rodede sig umiddelbart, da han genkendte hende. Bjørn observerede dem, mor og søn, selvom de ikke var der blod. Det var mere kærlighed i det billede, end i alt han havde set i sit ægteskab med Ingrid. Sigrid, det er nu, jeg vil spørge dig, og jeg trænger, at du er helt ærlig med mig. Selvfølgelig. Hvorfor gør du det? Hvorfor bliver du her og tåler Ingrids foragt, folks blik, skandalen? Du kunne finde job i et andet hus, hvor du vil blive behandlet med respekt. Sigrid så på babyen i armene. Emil så på hende med de mørke øjne fyldt med absolut tillid. Fordi når jeg matter Emil, når jeg ser på ham, føler jeg, at datteren min ikke døde forgives. Jeg føler, at hendes korte liv havde en hensigt og forberedte mig på at redde denne babyen, og desuden. Hun tog en pause og bet sig i læben. Han betyder noget for mig. Han betyder mye. Det er ikke bare en job. Betyder Emil noget for dig? Eller også? Bjørn lod spørgsmålet hænge i luften, men øjnene han sagde alt. Sigrid kendte varmen stige til ansigtet. Herr Hansen. Bjørn, vær så snill, kald mig Bjørn. Bjørn, det vil ikke være passende. Du er min arbejdsgiver. Du er gift. Ægteskabet mit tog slut længe før du kom. Jeg ville bare ikke se det. Ingrid og jeg var aldrig ment for hverandre. Det var et passende arrangement, som blev stadig mere ubehageligt over tid. Ligevel blev samtalen afbrudt af dørklokken i villaen. Bjørn gik ned trappen og åbnede døren. Det var en budbringer med en officiel konvolut. Herr Bjørn Hansen. Ja. Retsopfordring. Du må møde næste mandag for farskabstesten. Her er alle detaljerne. Bjørn tog konvolutten med skælvende hænder. Budbringeren drog. Da Bjørn åbnede dokumentet, fandt han noget mere inde i. Et fotografi. Det var Ingrid og Erik, kysset lidenskabeligt i det, som så ud til at være lobbyen på Continental Hotel. Datoen viste 15. januar, nøjagtigt 9 måneder før Emils fødsel. Bjørn følte guldet bevæge sig under fødderne. Han lænte sig mod væggen for ikke at falde. Sigrid kom løbende ned trappen, fortsat med Emil i armene. Hvad skete? Hvad står det i dokumentet? Bjørn viste hende fotografiet uden at sige et ord. Sigrid så på det og følte kvalme. Jeg er så lej mig, viskede hun. Jeg må snakke med advokaten af mine. Dette kommer til at blive vældig stygt, Sigrid. Vældig stygt. Det bliver juridiske kamper, medieskandaler, efterforskninger, og du kommer til at blive fanget midt i alt dette, hvis du bliver. Jeg drar ikke, sagde Sigrid, bestemt. Emil trænger mig. Og jeg trænger dig også. Der begge. Bjørn så på hende med en blanding af taknemmelighed, smerte og noget dybere, som ingen af dem var klare til at navngive endnu. Der må du forberede dig, for stormen har så vidt begyndt. Den kvælden, mens Oslo sov, forblev 3 personer vågne. Bjørn på kontoret sit, omgivet af advokater, forberedte sit juridiske forsvar mod Erik Lie. Ingrid i forældrenes villa i Bern drak vind og gråt, velvidende om, at hendes løgner var i færd med at eksplodere i ansigtet hendes. Og Erik i sin luksuslejlighed på Frogner så på et fotografi af Emil, som han havde fundet på internet, og berørte skærmen med en finger og viskede, snart, min søn, snart er du der du hører hjemme. Men det var nu ingen av dem vidste, noget som ville ændre alt fuldstændig. Dr. Dahl, den samme som havde solgt sin tavshed til Erik for 500 kroner, havde taget vare på en kopi af blodprøvene, og den kopien viste nu, han ikke havde fortalt Erik noget afgørende. Analysen indikerede, at Erik var Emils far, men de viste også noget mere i babyens genetik, en blodsygdom arvet på morsiden, en sjælden tilstand, som forklarede, hvorfor Emil afviste kommercielle morsmælkerstatninger, og den samme tilstand var til stede i Sigrids blodprøver, som sygehuset havde arkiver, da hun fødte Elise. Det var en tilstand, som forekom hos mindre end 0,1% af den norske befolkning, den samme tilstand hos Emil og hos Sigrid, noget som var statistisk umuligt, med mindre det var en direkte familieforbindelse mellem dem. Dr. Dahl lade den informationen
i safen sin. En dag tænkte han, ville det være værd mye mere end de 500 kroner Erik havde betalt ham, men han vidste ikke, at den dagen ville komme mye raskere, end han forestillede sig. Mandagen kom alt for fort. Bjørn, Ingrid og Erik mødte op på det specialiserede kliniske laboratoriet i Parkvejen, ledsaget af sine respektive advokater. Spændingen var så tyk, at den kunne kuttes med en kniv. Sigrid havde blidt igen i villaen med Emil og Astrid. Jenta havde ikke gått på skolen den ugen. Bjørn mente, det var bedst at holde hende under potentielt sårende kommentarer fra andre barn, som utvivlsomt havde hørt forældrene sin snakke om skandalen. Papa, spurgte Astrid, mens hun så Sigrid tilberedte lunch på det enorme køkkenet. Selvfølgelig, kære, men hvis det viser sig, at Emil ikke er min ægte bror, vil de tage ham bort. Sigrid knælte ned foran Jenta og tog de små hænder hen til sine. Hør godt efter, Astrid. Din papa elsker Emil af hele sit hjerte. Uanset hvad papirerne siger, er den babyen din bror, og din papa vil gøre alt for, at der skal være sammen. Og du kommer også til at blive. Det var et enkelt uskyldigt spørgsmål, men lavet med så mye vægt, at Sigrid følte tårerne stikke i øjnene. Så længe der trænger mig, vil jeg være her. Astrid klemte hende hardt. Vi trænger dig så mye. Du er den eneste person, som får dette huset til at føles som et hjem. På laboratoriet var ting betydeligt mindre emotionelle. Ingrid havde kommet 30 minutter for sent med mørke solbriller og en minkpels, til trods for at oktober i Oslo var relativt mild. Du er sen, sagde Bjørn med iskald stemme, da hun endelig dukkede op. Trafikken fra Bern var forfærdelig. Du kunne have kommet tilbage i går kvæld, som jeg bad dig om. Jeg havde ikke lyst til at se dig. Erik observerede udvekslingen med knap skjult tilfredshed. Han havde på sig en mørkegrå Armani-dress, som havde kostet over 50 kroner. Advokaten hans, en skaldet mand ved navn Jonas Wick, kendt for at vinde umulige sager med tvivlsomme metoder, viskede noget i øret hans. Goddag alle sammen, sagde den ansvarlige lægen, en genetiker ved navn Dr. Per Johannesen. Vi skal nu fortsætte med blodprøvene. Processen er enkel og smertefri. Resultatene vil være klare om 72 timer. Kan der ikke fremskynde det, spurgte Erik. Jeg betaler det som trængs. Videnskabelige processer kan ikke fremskyndes herlig. Nøjagtighed er vigtigere end hastighed. En togtig blodprøver. Bjørn var den første med et udtryksløst ansigt, men knoklerne var vidt af at knytte nævene. Ingrid var der retter, undgik at se nogen i øjnene. Erik var den sidste, smilende selvsikkert. Vi trænger også en prøve af babyen, indikerede Dr. Johannesen. Er det absolut nødvendigt, spurgte Bjørn. Han er en nyfødt. Jeg er ret af det, men vi bruger en vældig tynd nål. Det vil være raskt. Bjørn ringte Sigrid. Kan du tage med Emil til laboratoriet? De trænger en blodprøve. 30 minutter senere ankom Sigrid med babyen. Da hun kom ind i laboratoriets venterum, var spændingen til at tage og føle på. Ingrid så på hende med foragt. Erik derimod observerede hende med nysgerrighed. Så du er den berømte fostermoren, sagde Erik, rejste sig og nærmede sig. Jeg har læst mye om dig i nyhederne. Halli, sagde Sigrid høflig, men kaldt. Den babyen ser sund ud. Du har gjort en god job. Han strakte ud hånden for at røre Emil, men Sigrid rykkede instinktivt. Jeg vil helst, at du ikke rører ham. Erik smil stivnede. Den babyen kan være lovlig min om nogle dage. Jeg foreslår, at du ændrer holdning. Den babyen afbrød Bjørn og stilte sig mellem Erik og Sigrid. Er min til et lovligt dokument siger noget andet, og jeg vil sætte pris på, om du holdt dig under ham og de, som tager vare på ham. Altid så territorial. Bjørn, selv med ting, som ikke tilhører dig. De to mændene så på hverandre med rent hat. Jonas Wick måtte gribe ind og lagde en hånd på skulderen til Erik. Her, vi er på et professionelt sted. Lad os bevare fatningen. Doktor Johannesen kom ind i det øjeblikket. Frøken var så snil at komme ind med babyen. Sigrid gik ind i prøvetolkningsrummet. Dr. Johannesen var overraskende skånsom. Distraherede Emil med et farverigt lægetøj, mens han tog en liten blodprøve fra hælden hans. Babyen gråd kort, men rodede sig, da Sigrid vuggede ham mod brystet sit. Færdig, Salen, der kan dra. Vi ringer der torsdag med resultatene. Men Sigrid gik ud med Emil. Hørte hun hævede stemmer. Bjørn og Ingrid kranglede i et hjørne af venterommet. Hvordan kunne du gøre det mod mig? Bjørns stemme skaller behersket raseri. Hvor længe var det? Hvor mange gange i sengen hvor? Aldrig i sengen hvor, svarede Ingrid med en slitten stemme. Det var altid på Continental. Onsdag. Jeg troede, du var på Pilates-timen din. Jeg har ikke gået på Pilates på 2 år, Bjørn. Jeg troede, du ville have lagt mærke til det. Hvorfor gjorde du det? Ingrid tog endelig af sig solbrillerne. Øjnene hendes var røde, hovne og gråt. Fordi du aldrig var virkelig med mig. Du var altid på job eller med Astrid eller tænkte på din afdøde kone. Jeg var bare et tilbehør, trofækonen for dine forretningsarrangementer. Det er ikke sandt. Ikke sandt? Når spurgte du mig sidst, hvordan jeg havde det, hvad jeg følte, hvad jeg ville have ud af livet. For der var det bare vigtigt, at jeg så bra ud på fotografierne, og at jeg organiserede de perfekte middagene.
Så løsningen var at ligge med min konkurrent. Blive gravid med ham. Jeg planlagde ikke at blive gravid, det var en ulykke. Og da jeg fandt det ud, var det allerede for sent, og hun stoppede. For hvad? Fjerne graviditeten. Bjørn så på hende med rædsel. Vurderede du det? Selvfølgelig vurderede jeg det, men så var du så begejstret for ideen om en arving. Alle investorerne spurgte om graviditeten min. Og Erik sagde, det var bedst at holde det hemmeligt, at ingen trængte at vide. Han vidste det fra begyndelsen. Selvfølgelig vidste han det. Han er hans søn. Ordene faldt som bomber. Sigrid, som havde lyttet ufrivilligt fra gangen, følte, at hjertet hendes krympede. Hun så på Emil, så uskyldig, så uvidende om kaoset, hans rene eksistens havde forårsaget. Erik dukkede op med sit arrogante smil intakt. Ingrid, kære, du burde ikke afsløre alle hemmelighederne, hvor endnu. Mye genstår at forhandle. Forhandle? Bjørn gik mod Erik, men advokaten han stoppede ham. Herr Hansen, enhver voldshandling vil skade din juridiske position. Bjørn pustede tungt og prøvede at kontrollere sig. Hvis resultaterne bekræfter, at du er faren, skal jeg ødelægge dig, Erik, dig og selskabet dit. Jeg skal bruge hver kontakt, hver ressource, hver krone jeg har. Bare gør det. Men husk, at dommeren vil vurdere, hvem som er mest egnet til at opdrage barnet. En stabil, vellykket mand uden offentlige skandaler, eller en ydmyget bedræt ægtemand, som er på alle forsider, som den bedrætte ægtemanden. Erik kom farlig nær. Dessutom har jeg nu, at du ikke har. Hvor? Kærligheden til barnets mor. Ingrid kommer med mig, når jeg får forældreden. Vi bliver en komplet familie. Du bliver alene, Bjørn, som du altid har været. Ingrid modsagde ikke Eriks ord, og den stillheten var mere smertefull end nu en mundtlig indrømmelse. Bjørn snudde sig og gik uden at sige et ord. Sigrid fulgte ham rask med Emil i armene. Hun nåede ham på parkeringspladsen. Bjørn lente sig mod Mercedesen med hende over ansigtet. Han snufsede, den mægtige manden, forretningsmagnaten, gråt som et barn. Sigrid nærmede sig, sagde ingenting, bare stod ved siden af ham med Emil mellem dem, og tilbød sin stille tilstedeværelse. Efter flere minutter så Bjørn op. Hører du alt? Ja. Der ved du, at jeg sandsynligvis kommer til at tabe. Erik har ret. Hvis Ingrid vidner til hans fordel, hvis de præsenterer bevis for, at de er et stabilt par, der kæmper du. Du giver dig ikke uden kamp. Hvorfor? Hvorfor skal jeg kæmpe for et barn, som ikke engang er mit biologisk? Sigrid lagde en hånd på armen hans. Fordi kærlighed ikke er i DNA'et, Bjørn. Den er i vågne nætter, i bekymringer, i at ønske det bedste for ham, uanset personlig kostnad. Du er hans far på alle måder, som betyder noget. Bjørn så på hende. Han så virkelig på hende. Han så en ung kvinde, som havde mistet alt og likevel fandt måter at give kærlighed på. Han så styrke og godhed. Han så alt Ingrid aldrig var. Hvordan er det muligt, at midt i alt dette helvede er du det eneste gode, som har hent mig? Sigrid kendte varmen stige i kindene. Bjørn, jeg ved, det er upassende, jeg ved, at timingen er forfærdelig, men jeg trænger, at du ved, at du har ændret noget i mig, i dette huset i alt. Før Sigrid rak at svare, ringte Bjørns telefon. Det var hans hovedadvokat, Andreas Strand. Bjørn, vi har et større problem. Erik har akkurat lever et nødforlag. Han ønsker midlertidigt forældreret for Emil umiddelbart. Han hævder, at mens du er følelsesmæssigt ustabil og babyen er afhængig af en hushjælp for mat, kan han tilbyde et mere stabilt miljø. Kan han gøre det? Han har allerede gjort det. Vi har en retshøring i morgen klokken 10:00. Du må forbedre dig. Bjørn lagde på, og så på Sigrid med fortvildelse. De kommer til at prøve at tage ham fra mig i morgen. Men det ingen af dem vidste, var, at Dr. Dahl i det øjeblikket så på Emils blodprøver på datamaskinen sin og havde fundet anomalien, den genetiske forbindelsen mellem Emil og Sigrid. Han tog telefonen og ringte et nummer. Det var på tide at øge prisen for hans tavshed. Denne information var værd mye mere end 500 kroner. Denne information var værd millioner og var i færd med at ændre skæbnen til alle involverte. Retssalen i Oslo Tinghus afdeling for familieret var overfyldt. Journalister, nysgerrige og advokater fyldte hver ledige hjørne. Sagen Hansen lige havde blidt årets skandale, og alle ville bevidne dramaet fra første rad. Bjørn kom ind klædt i sin fineste Brioni-dress, men posen under hans grå øjne afslørte, at han ikke havde sovet på dager. Hans juridiske team omringede ham, Andreas Strand og 2 andre advokater specialiseret på familiæret. Erik ankom minutter senere, smilende med den irriterende selvtilliden, ledsaget af Jonas Wick og Ingrid. Hun havde på sig en kramfaret Chanel-dragt, håret perfekt sat, upåklagelig sminke. Hun lignede mere en model på en catwalk end en mor i en forældretstvist. Sigrid sat på publikumsbænkene med Emil sovende i fanget. Astrid var i villaen med en midlertidig barnevagt. Bjørn havde insisteret på, at Sigrid skulle tage med babyen. Dommeren må se, at Emil er sund velstillet. Og du er grunden til det. Dommer Carmen Molina kom ind i salen. Hun var en kvinde i 50'erne, med et alvorligt udtryk og et rygte for at være nådeløs, men retfærdig. Hun havde håndteret nogle af Norges mest komplicerede forældretssager. God dag.
Dette er en ekstraordinær procedure forespurgt af hr. Erik Lie for at fastsætte midlertidig forældreret for mindreårige Emil Berg Hansen til den definitive paterniteten er afgjort. Hr. Wick, du kan begynde. Jonas Wick rejste sig og ordnede på det italienske slipset sit. Deres ære, min klient søger det bedste for den mindreårige. Fakta er klare. Hr. Bjørn Hansen går gennem en alvorlig emotionel krise, som følger opdagelsen af hans kones utroskab. Hans mentale tilstand er ustabil. Desuden er babyen fuldstændig afhængig af en hushjælp for sin ernæring, noget som skaber en usund afhængighedssituation. Har du bevis for hr. Hansens angivelige ustabile mentale tilstand, spurgte dommeren. Vidnesbyrd fra ansatte, som har set ham gråte, skrige, opføre sig uregelmæssigt. Desuden, deres ære, den mindreårige bliver ammet af en kvinde, som ikke er hans mor, en hushjælp. Dette rejser alvorlige bekymringer om passende grænser og professionalitet. Andreas Strand rejste sig. Indvending. Frøken Sigrid Olsen reddede babyens liv, da ingen leje fandt en løsning. Hun er ikke en hvilken som helst ansat. Hun er grunden til, at dette barnet lever i dag. Forstået, sagde dommer Molina. Hr. Wick, hvad foreslår din klient som alternativ? Hr. Lie og fru Hansen er forberedt på at give den mindreårige et stabilt hjem. En professionel fostermor er allerede ansat. Babyen vil modtage omsorg fra begge biologiske forældre i et passende familiemiljø. Dommeren så på Ingrid. Fru Hansen, bekræfter du, at du ønsker at flytte med hr. Lie og tage med dig sønnen din? Ingrid rejste sig. Stemmen, hendes hørtes indnødt, mekanisk ud. Ja, deres ære. Jeg gjorde fejl i ægteskabet mitt, men min prioritet har altid været Emils velfærd. Erik er hans biologiske far, og sammen kan vi give ham en komplet familie. Og datteren din Astrid, hr. Hansens datter fra hans første ægteskab. Hvordan vil dette påvirke hendes forhold til broren sin? Ingrid nølte. Hun havde tydeligvis ikke vurderet spørgsmålet. Vel, Astrid er ikke min biologiske datter. Hun vil blive hos Bjørn, antager jeg. En mumling gik gennem salen. Selv dommer Molina rynkede panden over den kalde responsen. Bjørn knyttede nævne under bordet. Andreas Strand udnyttede øjeblikket. Deres ære viser netop vort point. Fru Hansen er villig til at skille 2 søsken, til at rive babyen fra det eneste hjemmet, han har kendt, fra søsteren, som forguder ham. Er det at handle i den mindreåriges bedste interesse? Hr. Strand, læg frem sagen din, beordrer dommeren med glæde. Deres ære, hr. Hansen, har været Emils far fra fødslen af. Han var til stede ved hver legebesøg, i hver søvnløse nat, i hver kritisk øjeblik, da babyen var syg. Biologi definerer ikke farskab, kærlighed gør. Og babyens afhængighed af hushjælpen, frøken Sigrid Olsen. Andreas pægte mod, da Sigrid sat, er en 24 år gammel kvinde, som mistede sin egen baby for 2 måneder siden. Da Emil bogstaveligt talt sultede ihjel, tilbød hun sin morsmælk uden og forvente noget tilbage. Hun har blivet medicinsk vurderet af helt frisk, og babyen trives under hendes omsorg. Dommeren så mod Sigrid. Frøken Olsen, kan du komme nærmere med babyen? Vær så snil. Sigrid følte bejnerskjælve, mens hun gik mod vidneboksen. Emil vågnede i armene hendes, og så sej nysgerrig rundt. Frøken Olsen, er det sandt, at du ammer denne babyen? Ja, der sagde jeg. Hvorfor gør du det? Hvad får du ud af dette? Sigrid så på Emil, der på dommeren. Jeg får ingenting materielt, deres ære. Jeg gør det, fordi da datteren min døde, følte jeg, at en del af mig døde med hende. Da jeg fik chancen til at redde Emil, følte jeg, at datteren min ikke havde død forgæves, at hendes korte liv havde en hensigt. Det bliver stille her i Sårland. Selv nogle journalister havde tårer i øjnene. Har du en følelsesmæssig tilknytning til babyen? Ja, deres ære myge. Og til hr. Hansen. Spørgsmålet faldt som en bombe. Sigrid kendte varmen stige til ansigtet. Jeg respekterer hr. Hansen vældig. Han er en god mand og en kærlig far. Det svarer ikke på spørgsmålet mit, frøken Olsen. Før Sigrid rak at svare, åbnede døren til salen bråt. En mand i 40'erne klædt i legefrak kom hastigt ind. Undskyld deres ære, mit navn er Dr. Christian Dahl. Jeg har afgørende information om denne sagen, som må høres umiddelbart. Dommer Molina rynkede panden. Dr. Dahl, det er svært uregelmæssigt. Hvem gav dig tilladelse til at afbryde denne proceduren? Ingen, deres ære, men det jeg har at sige vil fuldstændig ændre denne sagen. Jeg har bevis for en genetisk forbindelse mellem babyen og frøken Sigrid Olsen. Kaos brød ud i salen. Reporterer råbte spørgsmål. Bjørn rejste sig. Erik blæknede. Ingrid stod paralyseret. Orden. Dommeren slog med klubben. Dr. Dahl kom nærmere. Og det må være legitimt, ellers vil jeg anklage dig for foragt. Dr. Dahl gik mod vidneboksen og tog ud flere dokumenter fra en Manila-konvolut. Deres ære, jeg udførte blodprøver på babyen Emil for 2 uger siden. Under standardproceduren opdagede jeg en sjælden blodsygdom, en tilstand kaldt Bombay-syndromet, som påvirker mindre end 0,1% af befolkningen. Og hvad har det med frøken Olsen at gøre? Jeg tjekkede arkiverne på Ullevål sygehus, da frøken Olsen fødte for 2 måneder siden.
Hendes analyser viser den samme anomalien. Den statistiske sandsynligheden for, at 2 ubeslægtede personer har denne tilstand og befinder sig i denne nøjagtige situation, er omtrent 1 til 10 millioner. Sigrid følte verden snurret. Hvad siger du? Jeg siger, at du og babyen Emil deler en ekstremt sjælden genetisk markør, noget som antyder et direkte familieforhold. Det er umuligt, råbte Erik. Jeg er barnets far. Analyserne vil bekræfte det. Du kan være den biologiske faren her lige, men det er bevis for, at frøken Olsen kan være i slægt med babyen på morssiden. Ingrid rejste sig skælmende. Det er latterligt. Jeg er moren. Jeg fødte Emil. Det findes sygehusjournaler vidner, med mindre, doktor. Dahl tog en dramatisk pause. Med mindre det har varit en babybytte. Stillheten som fulgte var absolut. Ingen pustet, ingen beveget sig. Vad? Visket Sigrid. Frøken Olsen, hvor fødte du babyen din? På Ullevål sygehus afdeling for fødselsomsorg. Hvilken dag? 28. August. Dr. Dahl så på Ingrid. Og du, fru Hansen? Ingrid var blik som et spøgelse. 28. August. Ullevål sygehus. Afdeling for fødselsomsorg. Samme dag, samme sygehus, samme afdeling. Doktor. Der lot informationen synke ind. Det var en kaotisk nattevagt den kvelden, en ny sygeplejer, 2 babyer født med få minutters mellemrum, og nu 2 babyer med uforklarlige forbindelser. Bjørn gik sagte mod Sigrid. Siger du det? Jeg siger, at det er muligt, det har været en forveksling, at babyen, som døde, ikke var frøken Olsens datter, og at Emil er min søn, afsluttede Sigrid med tårer rendende ned over kindene. Emil er min biologiske søn. Salen eksploderede i totalt kaos. Dommer Molina slog med klubben uden held i et forsøg på at genoprette orden. Erik så på Dr. Dahl med rent hat. Hvor mye fik du betalt for at sige dette? Var det Hansen? Hvor mye? Ingen betalte mig for at sige sandheden, selvom du betalte mig 500 kroner for at skylde den. Dr. Dahl så direkte på Erik. Ja, deres ære. Her lige bestak mig for indre medicinske journaler. Jeg har bankoverføringene som bevis. Dommer Molina rejste sig. Denne høringen er udsat. Dr. Dahl vil blive taget i varetægt, mens vi verificerer hans påstander. Herlig, forlad ikke Oslo, og nogen må skaffe en retskendelse for at grave op kroppen til babyen som døde. Vi trænger definitiv DNA-bevis. Sigrid brød sammen i en stol og klemte Emil mod brystet. Babyen, uvidende om alt dramat, så på hende med de mørke øjne fulde af kærlighed. Min baby, snufsede Sigrid. Min Elise døde ikke. Min baby lever. Bjørn knælte ned foran hende og tog hændene hendes. Sigrid, hvis det er sandt, hvis Emil virkelig er din søn, der giver alt mening, viskede hun. Derfor accepterede han mig. Derfor afviste han alt andet. Det var ikke bare mælken, det var forbindelsen. Mor og søn ved altid. Ingrid observerede scenen på afstand med et ubeskriveligt udtryk. Erik havde forladt salen rasende, fulgt af advokaten sin. Og i det øjeblikket, mens Sigrid gråd og klemte babyen, hun troede, hun havde mistet, mens Bjørn indså, at han kunne miste barnet, han elskede, og mens Ingrid forstod, at hele livet hans var en løgn, la ingen mærke til den ældre kvinden, som satt på bakerste rad. Det var sykepleiere, som havde haft fakt den natte 28. August, den som havde forvekslet identifikationsarmbåndene til 2 babyer, fordi hun var sliten, fordi hun var ny, fordi livet nogle gange gør grusomme fejl. Hun havde levet med den skylden i 2 måneder. Hun havde set nyhederne. Hun havde genkendt Sigrid, og når endelig kom sandheden frem, hun rejste sig stille og forlod salen. Udenfor pustede hun ind den friske oktoberluften og gråd, for nogle sandheder, selvom de er nødvendige, ødelægger hele verdener. De næste 3 dage var et helvede for alle involverede. Medierne gik fuldstændig amok. Hashtaggen babybytte var en global trend. TV-programmer debatterede sagen i timevis. Juridiske eksperter, barnepsykologer og familieåndsaktivister udtalte sig uendeligt. Sigrid stængte sig inde i Villa Hansen og nægtede at snakke med journalister. Bjørn havde ansat ekstra sikkerhed efter, at 3 tv-team havde forsøgt at komme ind på ejendommen uden tilladelse. Gravlæggingen af den døde babyen blev udført tirsdag morgen. Sigrid kunne ikke være til stede. Tanken på at se kisten åbnes på fysisk og mødte muligheden for, at det ikke var hans datter, var for mye. Bjørn var med hende hele den dagen siddende i hagen, og så Emil sov i barnevognen uden at snakke myge, bare eksisterende i det delte rummet af usikkerhed. Hvad sker, hvis det er sandt? Spurgte Sigrid til slut. Hvis Emil virkelig er min biologisk, betyder det, at Erik har ret over ham. Bjørn havde tænkt nøjagtigt det samme. Jeg ved det ikke. Juridisk er det ekstremt kompliceret. Du vil være den biologiske moren. Erik, den biologiske faren. Jeg den lovlige faren frem til nu. Og Ingrid fødte en anden baby, som døde. Stakkels kvinde, viskede Sigrid. Til trods for alt, hun har gjort mod mig, kan jeg ikke forestille mig smerten hendes nu. Hun bar et barn i 9 måneder, født,
og det barnet døde, og hun vidste det aldrig. Ingrid har ikke forladt rummet sit på hotellet, hun bor på. Moren hendes ringte, siger hun er så under psykiatrisk tilsyn. Astrid dukkede op i hagen med skoleuniformen sin. Hun havde blivet sendt tilbage til skolen for at opretholde nogen normalitet. Papa, barna på skolen siger stykke ting. Bjørn klemte hende. Hvad slags ting, prinsesse? At Ingrid er slem. At Sigrid stjal babyen din. At vi er rare. Thor rent ned over kindene hendes. Emil skal blive hos os. Jeg ved ikke, kære, men jeg skal gøre alt, jeg kan for, at det skal blive sådan. Astrid løsnede fra faren og gik mod Sigrid. Hun tog hånden hendes. Hvis Emil virkelig er din baby, er jeg glad, for det betyder, at babyen din ikke døde, og du er snil. Du kommer til at blive en fantastisk mamma. Sigrid begyndte at gråte og klemte Jenta. Tak, Astrid. Det betyder mye for mig. Torsdag morgen blev alle igen kaldt til tinghuset. DNA-resultatene var klare. Salen var endda mere fuldpakket end forrige gang. Dommer Molina kom ind med et alvorligt udtryk, bærende på en forsalet konvolut. Denne saken har fået national og international opmærksomhed. Jeg vil gøre det klart, at denne domstolen tager beslutninger udelukkende baseret på bevis og i barnets bedste interesse. Jeg bryder mig ikke om overskrifter eller offentlig mening. Hun åbnede konvolutten, læste stille i flere sekunder, som virkede som en evighed. DNA-resultatene er entydige. Babyen, som døde år 22. August var ikke Sigrid Olsens biologiske datter, men var den biologiske datteren til Ingrid Berg og Erik Lie. Ingrid slap ud et smertefuldt støn. Moren hende, som sat ved siden af hende, klemte hende, mens hun snufsede. Babyen, kendt som Emil Berg Hansen, er biologisk søn av Sigrid Olsen og en man ved navn Stian Moe, faren som forlot frøken Olsen under graviditeten. Stillheten var absolut. Sigrid følte, at hun ikke kunne puste. Vendte sig Erik og rejste sig. Siger du, at babyen ikke er min? Korrekt, herr Lie. Du er far til babyen, som døde, ikke til babyen, som overlevede. Erik sank ned i stolen, blek. Hele planen hans, hele strategien hans, kollapsede på sekunder. Sygeplejen ansvarlig for byttet, Liv Nielsen, har leveret en fuldstændig erklæring og indrømmer sin fejl. Den natten var det 2 næsten samtidige fødsler, 2 guttebabyer. Midt i forvirringen og hendes uerfarenhed pladsede hun identifikationsarmbåndene fejl. Dommeren så på Sigrid. Frøken Olsen, juridisk set er du Emils biologiske mor. I midlertid har herr Hansen været den lovlige faren disse 2 månederne, og den biologiske faren herr Stian Moe har tilsyneladende ingen interesse i at udtøve sine forældrerettigheder. Jeg ved ikke engang, hvor han er, så Sigrid med skælmende stemme. Han drog, da jeg fortalte ham, at jeg var gravid. Han har ikke prøvet at kontakte mig. I så fald har vi en unik situation. En biologisk mor, som troede sønnen hans var død, en lovlig far, som elskede denne babyen og troede, han var hans. Og ingen biologisk far til stede. Andreas Strand rejste sig. Deres ære, min klient, beder om at beholde den lovlige forældretten til den mindreårige. Han har været den eneste faren Emil har kendt. Indvending sagde advokaten, som nu repræsenterede Sigrid, en mand ved navn Thomas Lund, som Bjørn havde ansat for hende. Min klient er den biologiske moren. Hun har primært ret over sønnen sin. Dommer Molina tog sig brillene. Dette er en af de mest komplekse sagene, jeg har set i 30 år i karrieren. Frøken Olsen, herr Hansen, kom nærmere at være så snil. Begge rejste sig og gik mod vidneboksen. Emil var med en barnevagt i det tilstøtende venterummet. Frøken Olsen, hvad vil du gøre? Sigrid så på Bjørn. Hun så terroren i hans grå øjne. Frykten for at miste barnet han havde taget vare på fra første sekund av livet. Det rette tænkte hun på sit eget tæp, på de 2 måneder hun havde tilbragt i troen på, at Elise var død. Jeg vil have søn min. Selvfølgelig vil jeg have ham, men... Stemmen hans brast. Men herr Hansen elsker ham, han har taget vare på ham. Og jeg vil ikke have nogen af ressourcerne, han har. Jeg bor i en bitteliten lejlighed. Jeg jobber med at vaske hus. Jeg kan ikke give ham det liv, Bjørn kan tilby. Penge er ikke det eneste, som betyder noget i opdragelsen af et barn, frøken Olsen. Jeg ved, men Bjørn er en god mand, en kærlig far. Og Emil har en søster, som forguder ham. Hvordan kan jeg skille dem? Bjørn tog Sigrids hånd impulsivt. Det er et andet alternativ, deres ære. Hvilket? Del forældret. Sigrid kunne flytte ind i villaen, ikke som ansat, men som Emils mor. Hun og jeg vil opdrage barnet sammen. Han vil have begge forældre, sin søster. Stabilitet. Herr Hansen, du er fortsat lovlig gift med fru Ingrid Hansen. Jeg skal søge om skilsmisse denne ugen på grund af utroskab og bedrag. Dommeren så på Ingrid, fru Hansen. Ingrid rejste sig sagte. Øjnene hans var tomme, som om noget inde i hende havde bristet permanent. Jeg skal ikke kæmpe. Babyen min døde. Barnet, jeg troede var mit, er ikke mit. Jeg har ingenting i hjernen at kæmpe for. Erik forsøgte at nærme sig hende, men Ingrid afviste ham. Ikke rør mig. Du vidste, at det kunne være en forveksling. Lene fortalte dig det, de så blodsygdommen.
Men det passede da bedre, at Emil var Bjørns søn. Mere skandale, mere skade på selskabet hans. Ingrid, min baby døde på grund af dig. Hvis jeg ikke havde været stresset med at skjule affæren, hvis jeg havde haft bedre svangerskabskontrol, kanskje sønnen min havde overlevet. Ingrid vendte sig mod dommeren. Godt kendt det, som er bedst for Emil. Jeg drar til Bern. Jeg vil ikke vide noget om nogen af der. Hun forlod salen eskortet af moren sin. Erik fulgte hen med blikket, og for første gang så han sårbar ud. Han havde mistet alt. Sønnen hans var død. Kvinden han elskede, hatede ham. Hans rygte var ødelagt af bestikkelsen til Dr. Dahl. Dommer Molina grublede i flere minutter. Dette er min midlertidige beslutning, genstand for genomgang om 6 måneder. Sigrid Olsen genvinder alle mors rettigheder over den mindreårige. Bjørn Hansen vil beholde delt forældre de næste 6 måneder, mens en passende familiedynamik etablers. Frøken Olsen, accepterer du at flytte til herr Hansens bolig for at lette den fælles opdragelsen? Sigrid så på Bjørn. Han nikkede og klemte hånden hens. Ja, deres ære. Jeg accepterer. Da så. Mødet hæves. Klokken faldt, og med den lyden ændrede alt sig. Sigrid havde fået sønnen sin tilbage. Bjørn beholdt barnet, han elskede. Og sammen, på en eller anden måtte de finde ud, hvordan de skulle blive en familie. Da de kom ud af tinghuset, omringede reporterne dem. Kameraerne blinkede. Spørgsmålene halede fra alle retninger. Frøken Olsen, hvordan føler du dig efter at have fået sønnen din tilbage? Herr Hansen, skal du skille dig fra Ingrid? Er det sandt, at der bor sammen? Bjørn lagde armen beskyttende rundt Sigrid og led hen mod bilen. Ejner og resten af sikkerhedsteamet blokkede reporterne. Vel inde i Mercedesen med de sortede vinduerne, som beskyttede dem mod nysgerrige blik, tillod Sigrid sig endelig at gråte. Hun gråd, for de tabte 2 måneder for den unødvendige smerten for Ingrids baby, som havde død uden at nogen vidste det. Jeg skal tage tilbage den tiden, sværede hun. Hver sekund jeg mistede med Emil, skal jeg tage tilbage. Bjørn klemte hende. Vi skal gøre det sammen, jeg lover dig. Og mens bilen kørte bort fra tinghuset mod villaen på Holmenkollen, mod babyen, som ventede på dem, mod et liv, som ingen af dem havde planlagt, men som kanskje var akkurat det, de begge trængte, lad ingen mærke til den svarte bilen, som fulgte dem på afstand. Inde i den bilen satte Stian Moe, Emils biologiske far, den samme, som havde forladt Sigrid 2 år tidligere. Han havde set nyhederne, han havde set, at sønnen hans var i live, og at når både den søn i en milliardærvilla. Stian smilte mens han tændte en cigaret. Han havde jobbet i bygg og anlæg i Bergen disse 2 årene, knapt overlevet, men nu havde han en søn, en rik søn, en søn som var vært guld. Og Stian Moe havde aldrig været god til at afvise muligheter. 3 uker efter rättsavgörelsen hade livet i Villa Hansen funnit en ny rytme. Sigrid så ikke længere i tjenestepikersrummet. Bjørn havde givet hende hovedsyden i 3. etage med udsigt over hagen og et tilstøtende rum perfekt for Emils barnerum. Tilpasningen havde ikke været let. Sigrid følte sig fortsat ukomfortabel med at blive serveret af andre ansatte. Mange af dem havde været hendes kolleger bare en måned tidligere. Men gradvis med Bjørns tålmodighed og Astrids ubetingede støtte, begyndte hun at føle, at kanskje, hun hørte hjemme der. Det var en lørdag formiddag i november. Sigrid var i hagen med Emil og nød høstsolen. Babyen havde vokset bemærkelsesværdig. Kindene var fulde af rosenrøde. Øjnene strålte af intelligens. Han vejede allerede næsten 5 kilogram. Se, min kære, sagde Sigrid til ham og viste ham de gyldne bladene, som faldt fra træerne. Høsten er magisk, ikke sandt? Han ser lykkelig ud. Sigrid snudede sig. Det var Bjørn, som kom mod hende med 2 kopper kaffe. Han havde på sig jeans og en oljenser, mere afslappet, end hun nogen gang havde set ham. Tak, sagde hun og tog koppen. Han vokser så fort. Nogle gange er jeg red for at gå glip af vigtige øjeblik. Derfor er vi sammen om dette, for at sørge for, at ingen går glip af noget. Bjørn satte sig på bænken ved siden af hende. Hvordan føler du dig? Med alt dette, mener jeg, angrer du på, at du takkede jer til at flytte hit? Nej, aldrig. Men nogle gange føler jeg, at jeg lever en andens liv. For 3 måneder siden vaskede jeg guld. Nu bor jeg i en villa. Jeg har min egen advokat. Medierne kalder mig mirakelmammaen. Du er mere end det, Sigrid. Du er modig, generøs, utrolig stærk. Blikkene deres mødtes. Det var noget i luften mellem dem, noget som havde vokset i ugevis, men som ingen af dem vågede navn i. Bjørn, jeg begyndte Sigrid, men blev afbrudt af Astrid, som kom løbende ud af huset. Papa, Sigrid, det er en mand ved døren. Han siger, han må snakke med der. Han siger, han er Emils papa. Sigrids hjerte stoppede. Hvad? Bjørn rejste sig umiddelbart. Udtrykket hans blev alvorlig. Astrid, tag med Emil ind. Nå. Jenta adlød tydelig red. Sigrid fulgte Bjørn mod hovedindgangen, da en af sikkerhedsvagtene holdt tilbage en mand. Stian Moe så ud akkurat som Sigrid huskede ham, bare mere ustilt. Han havde længere hår, flere dage og skæg, krøllede klæder, men de honningfarvede øjne var de samme, som havde fængslet hende for 2 år siden.
Sigrid, sagde Stian med det smilet, som engang havde virket charmerende for hende. Du ser bra ud, milliardærlivet klæder dig. Hvad gør du her, Stian? Sigrids stemme skal og behersket raseri. Jeg kom for at møde sønnen min. Jeg har rettigheder, ved du. Jeg er så nyhedende. Hele Oslo ved, at jeg er milliardærbabyens biologiske far. Bjørn stilte sig mellem Stian og Sigrid. Den samme babyen, du forlot, da han var i magen til moren sin. Du har ingen rettigheder her. Men det har jeg. Jeg konsultet en advokat. Jeg kan søke om delt foreldreret, besøk, barnebidrag. Stian smilte ondskapsfuldt. Eller vi kan komme til en mere civiliseret aftale. Hvor mye vil du have? Spurgte Bjørn direkte. 500 kroner og signering af dokumenter, som permanent fragiver sig alle mine forældrerettigheder. Det er et kup taget i betragtning, at jeg kunne bede om mye mere i retten. Du er afskyelig, spyttede Sigrid. Hvordan kan du gøre dette? Bruge din egen søn til udpressing. Det er ikke min søn, Sigrid. Det er et middel for et mål. Jeg vil ikke være far for 2 år siden, og jeg vil ikke være det nu. Men hvis universet giver mig en mulighed til at forbedre livet mit, vil jeg være dum og ikke tage den. Bjørn tog frem telefonen sin. Karl, kom til hovedindgangen. Vi har en indtrænger. Jeg er ingen indtrænger, protesterte Stian. Jeg er den biologiske faren. Jeg har al ret til at være her. Ikke på privat ejendom uden invitation. 2 sikkerhedsvagter dukkede op. Eskorter her Moe ud af ejendommen. Hvis han kommer tilbage, ring politiet. Mens de tog ham ud, råbte Stian til Sigrid. Tænk dig godt om. Enten betaler du mig, eller så ses vi i retten, og tro mig, dommerne favoriserer biologiske forældres rettigheder. Da de endelig drog, brød Sigrid sammen mod Bjørn, skælvende. Han klemte hende og følte, hvordan hun snufsede mod brystet hans. Han kan ikke tage ham fra mig. Ikke efter alt dette. Jeg kan ikke miste Emil igen. Du skal ikke. Jeg lover dig. Bjørn klemte hende hardere. Jeg skal snakke med Andreas. Vi finder en måde at neutralisere Stian på. Den kvelden efter at have lagt Emil og Astrid mødtes Bjørn og Sigrid på kontoret med Andreas Strand. Situationen er kompliceret, indrømmede advokaten. Stian har biologiske rettigheder. Hvis han søger en formel farskabstest og etablerer forældreret, har han lovlig ret til mindst besøg. Hvad om vi betaler ham? Spurgte Bjørn. Det vil være udpressing, teknisk set ulovlig. Men Andreas tog en pause. Hvis han frivilligt accepterer at frasige sig sine rettigheder i bytte mod en aftalt sum, præsenteret som en gensidig aftale, kan det fungere. Jeg vil ikke give ham en krone, sagde Sigrid bittert. Han fortjener det ikke. Du har ret. Han fortjener det ikke. Men nogle gange må vi svælge stoltheden for at beskytte det, vi elsker mest. Bjørn tog Sigrids hånd. 500 kroner er mye penge, men for mig er det ingenting sammenlignet med roen ved at vide, at Emil vil være tryg. Og hvis han kommer tilbage og beder om mere, hvis det aldrig tager slut, Andreas afbrød. Derfor må aftalen være vandtæt. Total og uigenkalelig fraskrivelse af forældrerettigheder, konfidentialitetsklausul. Hvis han bryder nogen af vilkårene, må han returnere pengene multipliceret med 3. Forbered dokumenterne, beordrede Bjørn. Men efterforsk ham først. Jeg vil vide alt om Stian Moe, hvor han bor, hvor han jobber, om han har hjælpt rulleblad, alt. I de påfølgende dage, mens de ventede på rapporten om Stian, var spændingen i huset til at tage og føle på. Sigrid så knapt, tjekkede konstant låsene, sørgede for at vagtene var vågne. Bjørn lagde mærke til posene under øjnene hendes, hvordan hun skvat af enhver lyd. En kvæld fandt han hende på Emils rum klokken 3. Nul bare siddende og så på ham sove. Du kan ikke leve slik, sagde han forsigtigt fra døren. Jeg er red for, at jeg en dag vågner, og han ikke er der, at Stian finder en måde at tage ham fra mig på. Bjørn gik ind i rummet og stilte sig ved siden af hende og så på babyen, som sov fredelig. Sigrid, jeg må sige dig noget, og kanskje er det ikke det rette tidspunktet, men hvis jeg ikke siger det nu, tror jeg, at jeg kommer til at eksplodere. Hvad sker? Disse sidste 2 månederne, og se dig med Emil, og se dig med Astrid, og dele alt med dig. Jeg har din sat nu af. Han snudde sig for at se hende ret ind i øjnene. Jeg har forelsket mig i dig. Sigrid følte, at hjertet hende stoppede. Bjørn, jeg ved, det er kompliceret. Jeg ved, at jeg fortsat er teknisk gift, selvom Ingrid signede skilsmissepapirerne forrige uge. Jeg ved, at du begyndte som min ansat, at det er klasseforskelle, alder, alt, men ingenting af det betyder noget for mig. Det eneste, som betyder noget, er, når jeg er med dig, føler jeg, at jeg endelig er på ret sted. Jeg føler også noget for dig, indrømmede Sigrid, tårerne rand ned over kindene. Men jeg er så red. Red for, at dette går for fort. Red for at ødelægge det. Red for, at du en dag våkner og indser, at du gjorde en fejl. Den eneste fejlen, jeg gjorde, var jo ikke fortælle dig det før. Bjørn tørkede tårerne hens med tomlen. Jeg beder dig ikke om at gifte dig med mig i morgen. Jeg beder dig bare om at give mig en chance, at vi ser, hvor dette fører os. Sigrid så på ham, på de grå øjne, som havde gått fra at skræmme hende til at få hende til at føle sig tryg. Hun tænkte på alt, de havde gået gennem sammen, på hvordan han aldrig havde behandlet hende som mindreværdig, på hvordan han elskede Emil, som om han var hans egen.
Okay, hviskede hun. En chance. Bjørn smilte, og i det øjeblikket, med måneskinnet som strømmede ind gennem vinduet, og Emil sovende mellem dem, bøjede han sig ned og kyssede hende. Det var et kys fyldt med løfter og håb. Da de skilte lag, vilte Sigrid panden mod Hans. Hvad skal vi gøre med Stian? Vi skal give ham pengene, Hans. Vi skal få ham til at signe de papirerne, og så skal vi glemme, at han eksisterer. Bjørn gav hende et nyt kys på panden, og vi skal blive en familie. Du, jeg, Emil og Astrid, en ægte familie. Dagen efter ankom Andreas med rapporten sin om Stian. Han havde spilhjælp på 1 million kroner. Han havde båd med forskellige kvinder i Bern. Ingen varige forhold, midlertidige jobber, ingenting stabilt. Han er en taber, som leder efter en stor gevinst, konkluderede Andreas. Men det gør ham farlig. Desperate mennesker er uforudsigbare. Der skal vi give ham det, han vil have, bestemte Bjørn. Men på vores betingelser og med politiovervågning til stede, når han signerer dokumenterne. Mødet blev planlagt til næste mandag. På Andreas' kontor med en notarius til stede og 2 politibetjenter som vidner, signede Stian Moe den totale fraskrivelsen af sin forældrerettigheder over Emil. 500 kroner, sagde Stian og tjekkede bankoverføringen på telefonen sin. Gled og gør forretninger med der. Hvis du igen nærmer dig Sigrid, Emil eller nogen medlem af familien min, reverseres denne overføring automatisk, og vi sagsøger dig for 3 gange beløbet. Forstået, Bjørns stemme var iskaldt. Helt forstået, ikke bekymre der vil aldrig se mig igen. Stian så på Sigrid en sidste gang. Jeg håber, du bliver lykkelig. Virkelig, du var altid for god for mig. Og med det forsvandt han ud af livene deres for altid. Sigrid følte som om en enorm vægt havde blivet løftet fra skuldrene hendes. Bjørn klemte hende der, og der på kontoret. Det er over, hviskede han. Endelig er det over. Men mens de fejrede sejren sin, lagde ingen mærke til konvolutten, som havde kommet til villaen den morgen. Et brev sendt fra Bern, det var fra Ingrid, og det som var i det, ville ændre alt nok en gang. Ingrids brev forblev uåbnet på Bjørns skrivebord i 2 dage. Hver gang han passede det, følte han en blanding af nysgerrighed og frygt. Til slut, en eftermiddag, mens Sigrid var i hagen med barna, tog han mod til sig og åbnede det. Kære Bjørn, jeg ved, at jeg ikke fortjener din opmærksomhed, langt mindre din tilgivelse, men jeg må skrive dette til dig, før jeg kan fortsætte med livet mit. I måneder har jeg været i intensiv terapi. Min psykiater siger, at jeg lider af alvorlig depression, og at jeg sandsynligvis har haft det i årvis uden at behandle det. Det undskylder ikke mine handlinger, men kanskje forklarer det dem. Jeg elskede dig aldrig, som du fortjente at blive elsket. Jeg giftede mig med dig af fejlårsager, sikkerhed, status og undslippe familiens forventninger. Og da jeg blev gravid med Erik, fik jeg panik ikke på grund af babyen, men på grund af at miste alt, jeg havde bygget op. Ironien er grusom. Babyen, jeg bar i magen i 9 måneder, den jeg følte bevæge sig, den jeg drømte om at kende, døde, og jeg vidste det aldrig. I 2 måneder troede jeg, at sønnen min levede, at han bare afviste mig som mor. Når forstår jeg, at universet straffede mig på den mest smertefulde måde mulig. Jeg skriver ikke for at bede om undskyldning, jeg fortjener det ikke. Jeg skriver, fordi jeg vil, at du skal vide, at Sigrid er alt, jeg aldrig kunne være. Hun er ægte, kærlig, modig. Tag vare på hende og fortæl hende, at jeg er lei mig for al smerten, jeg forårsagede hende. Jeg skriver også, fordi jeg trænger, at du ved noget om Astrid. Hun var aldrig bare datteren til din første kone for mig. Hun var en konstant påmindelse om, at jeg ikke var den første, at jeg aldrig ville være nok. Men når, i terapi, indså jeg, hvor grusom jeg var mod en uskyldig jente, som bare ville have kærlighed. Hvis du kan, fortæl hende, at jeg er lei mig, at hun altid fortjente mere end det, jeg gav hende. Jeg har bestemt mig for at blive Bern. Familien min har kontakter her, og jeg skal starte på nyt. Kanskje en dag kan jeg se mig selv i spejlet uden at hate mig selv. Skilsmissen er sinat. Jeg vil ikke have noget fra dig. Jeg vil bare have fred. Tag vare på Emil og fortæl Sigrid, at takket af hende ved jeg når, hvad ægte måske ærlighed er. Jeg så det i hver blik, hun gav den babyen, selv da hun troede, han ikke var hendes. Med anger og noget, som lignede taknemmelighed Ingrid. Bjørn læste færdig med tårer i øjnene. Det var mærkeligt. Han havde hattet Ingrid i ugevis, men dette brevet viste en knust kvinde, som endelig mødte sine dæmoner. Den kvelden, efter middagen, samlede han alle i stuen. Sigrid, Astrid og Emil på tæppet hans på gulvet. Jeg fik et brev fra Ingrid, kunne han. Astrid, det er nu hun ved, at du skal vide. Han læste den relevante delen af brevet for Jenta. Astrid lyttede stille, bearbejdet ordene. Hun er virkelig lei sig, spurgte hun til slut. Jeg tror, det er prinsesse. Folk gør fejl, nogle gange vældig store fejl, men det vigtigste er, om de lærer af dem. Astrid tænkte sig om et øjeblik. Det retter gik hun bort til Sigrid og klemte sig ind til hende. Jeg er glad, du er her. Du er en bedre mamma end Ingrid. Sigrid klemte Jenta og fyldte tårnet True med at falde. Jeg vil aldrig prøve at erstatte din ægte mamma, Astrid, men jeg lover dig, at jeg altid vil elske dig. Jeg ved. Derfor skal jeg kalde dig mamma Sigrid, som barn gør med stærmøder i filmer, men på den fine måten.
Bjørn observerede scenen med et hjerte fyldt. Hans knuste familie havde blivet bygget op igen på den mest uventede måde. Den var ikke perfekt. Men den var ægte. De næste måneder bragte vakre forandringer. Bjørns skilsmisse blev fuldført i januar. I marts fredede han officielt til Sigrid i den samme hagen, da hun havde reddet Emil den første natten. Jeg ved det er raskt, sagde Bjørn, knælende med en diamantring, som havde tilhørt hans mor, hans første kone. Jeg ved, at alt det har været galskab, men jeg ved også, at jeg ikke vil tilbringe en eneste dag til uden, at du officielt er min familie. Sigrid gråt. Låser jeg 1000 ganger. De giftede sig i en intim ceremoni i maj med bare nære venner og familie. Astrid var brudepige, klædt i en vakker lavendelfarvet kjole. Emil, når et måneder gammel, krabbede overalt i sin lille dras. Sigrids mor rejste fra Lillehammer, fortsatte i vantro over vendingen datterens liv havde taget. Min jente hushjælpen gifter sig med en milliardær, sagde hun gråtende. Det er som et eventyr. Det er ikke et eventyr, mamma, rettede Sigrid. Eventyr har ikke så mye smerte. Dette er ægte liv, kompliceret, smertefuldt, men også vakkert. Under modtagelsen holdt Bjørn en tale, som fik alle til at gråte. For et år siden var livet mit perfekt på papiret. Jeg havde penge, succes, en familie, som så brag ud på fotografierne, men jeg var tom indvendig. Så kom Sigrid, en kvinde, som havde mistet alt, men som fortsat havde plads i hjertet sit til at redde sønnen min. Vi vidste ikke da, at det også var hans søn. Kanskje skæbnen vidste det. Kanskje det var en grund til, at hun var akkurat, da hun trængte at være den natten. Jeg tror ikke på tilfældigheder. Jeg tror, at nogle mennesker er ment at mødes. Og jeg var ment at finde denne ekstraordinære kvinde, som lærte mig, at ægte kærlighed ikke har noget at gøre med blod, penge eller status. Den handler om at være til stede, om at vælge at blive, om at elske ubetinget. Han hævede glasset sit for Sigrid, kvinden, som reddede sønnen min og mig i processen. Alle skoldte med tårer i øjnene. 6 måneder efter brylluppet opdagede Sigrid, at hun var gravid igen. Denne gang var Bjørn med på hver medicinske time. Han holdt hånden hendes under hver ultralyd, og da datteren deres blev født i februar året efter, en perfekt baby med Sigrids øjne og Bjørns smil, kaldte de hende Elise Valentine Hansen Olsen. Elise efter babyen Sigrid troede hun havde mistet. Valentin fordi til trods for alt havde Ingrid været en del af historien, som havde bragt dem sammen. Astrid forgudede sin nye lillesøster, og Emil, når 1,5 år gammel, så på hende med den nydelige barnslige nysgerrigheden. Vi er en stor familie, sagde Astrid en ettermiddag, mens alle var i hagen. Rar, men stor. Den bedste typen familie, samtykkede Sigrid med Elise i armene og Emile kende ved fødderne hendes. Bjørn klemte hende bakfra og kyssede hovedet hendes. Husker du den natten, da du bankede på døren min og tilbød hjælp? Hver dag. Det var natten, da alt ændrede sig. Det var natten, da en milliardærbaby ikke ville spise noget, og en rengør gav ham morsmælk. Og han blev reddet, men ikke bare blev han reddet, vi blev alle reddet. Sigrid snudede sig for at se på ham. Tror du, Ingrid har det bra? Jeg håber det. Jeg fik en melding fra hende for en måned siden. Hun er forlovet med en arkitekt fra Bern. Hun virker lykkelig, eller i det mindste i fred. Jeg er glad på hendes vegne. Du har et for generøst hjerte. Nej, jeg forstår bare, at vi alle gør så godt, vi kan med det, vi har. Ingrid mistede babyen sin. Jeg fik tilbage min. Livet er mærkeligt slik. Den kvælden efter år har lagt de 3 barne, sat Bjørn og Sigrid på balkongen i rummet sit, og så på stjernene over Oslo. Forestilte du dig nogle gange, at livet dit ville blive slik? Spurgte Bjørn. Aldrig. Ikke min vildeste drømmer. For 2 år siden vaskede jeg hus, gravid og alene. Når jeg er gift med manden, jeg elsker. Jeg har 3 vakre barn. Jeg bor i en villa. Det er surrealistisk. Er du lykkelig? Sigrid tænkte sig om et øjeblik. Hun tænkte på al smerten, hun havde gået gennem, tabet, sorgen, ydmygelsen. Men hun tænkte også på Emil, som lå, på Astrid, som kaldte hende mamma Sigrid, på Elise, som sov fredelig i vuggen sin, på Bjørn, hendes mand, hendes partner, hendes kærlighed. Jeg er mere end lykkelig. Jeg er komplet. Bjørn kyssede hende, og i det kysset var det løfter om morgener sammen, om udfordringer, de ville møde samlet, om kærlighed, som ville vokse med årene. For til slut havde historien aldrig handlet om en milliardærbaby, som ikke spiste. Den havde handlet om at finde familie på de mest uventede steder, om kærlighed, som overskrider biologi, om andre chancer og sammenflettede skæbner. Den havde handlet om en kvinde, som mistede alt og fandt mere, end hun nogen gang drømte om en mand, som havde alt og opdaget, at han ikke havde noget før han fandt ægte kærlighed. Den kvelden, mens Oslo sov og stjernene skinte over villaen på Holmenkollen, hvilte familien Hansen Olsen i fred, komplet, helbredet og endelig hjemme. Slut.